Rytz, der er ingen grund til at snakke alt for meget om første halvleg. Anden halvleg så noget bedre ud. Hvad skyldes, at vi ikke selv får scoret, men de får scoret to pinde i dag, og vi taber 2-0? Jo, men vi synes egentlig, vi kræver en del i anden halvleg. Første halvleg, som du selv siger, til glemmebogen under al kritik. Anden halvleg kræver vi en del chancer, også tæt på, og mange lige sidste i nogle ting også. Men vi fandme skabt mange chancer, men desværre så får vi ikke puttet ind. I sådan en type opgør her, hvor vi kommer op og ser lidt shake ud i første halvleg, hvad er det, der ryster jer sammen til at spille en bedre anden halvleg? Hvad manglede helt specifikt i første halvleg? Specifikt så manglede der bare det, som der kræves som minimum, det er, at man går ind i nærkamp. En af faktøse drenge, for at sige det på det godt dansk. Altså, vi går ud og går ikke ind i nærkampene, går ikke ind i nogen som helst ting. Vi er bare passiv, og de spiller rundt omkring os, og ligner lige pludselig Real Madrid. Og det er under alt kritik. Rytz, for at rejse sig for sådan en omgang her, hvad er det vigtigste at tage med fra anden halvleg så i hvert fald? Nå, men jeg synes, det er selvfølgelig også i og med, at de foran, så trækker de sig lidt i anden halvleg, men jeg synes også, vi presser dem godt tilbage. Vi spiller nogle gode angreb igennem, og er egentlig pissegod med bolden i store faser på en svær græsplæne. Så det synes jeg klart, vi skal tage med videre, det er, at vi spiller, som vi gør i anden halvleg. Det var selvfølgelig noget helt andet end første halvleg.